Hvor lang tid er du hangaround? Ja, det kan man aldrig sige, men lad os bare sige et år. Et år? Og så et år som prospect, inden du kan blive registreret. Det skal du gå. Hvad gør du så for at blive fuldbyrdet medlem? Fordi hvad jeg har hørt, og det er jo kun, hvad jeg har hørt, for jeg ved jo ikke noget om miljøet, men hvad jeg har hørt, så skal man gøre noget. Man skal enten gå ud og gøre en stor tjeneste for klubben for at få sit rygmærke. Så hvad gør du for at ligesom opnå den status? Er du seriøst? Har du hørt det? Jamen, det har jeg fået at vide, men jeg ved jo ikke igen, om det er sandt, jo. Nu, så vil jeg godt stille dig et spørgsmål. Hvis nu at du har hørt det, tror du så ikke, alle de sad inde? Altså, hvis du skal gøre noget alle sammen, så altså, på tid opklare 99% af alting i Danmark, så tror jeg, de var sad inde. Det er jo en skrøn, det der. Ja, ja. Altså, du er jo bare en del af klubben, og du viser, at du kan blive en bror på et eller andet tidspunkt. Jeg tror, der er mange, der har hørt den skrøn der, så det er også rart, hvis du siger, at det ikke er det, man skal gøre. Så hvordan bliver man så fuldbyrdet medlem? Hvad skal man gøre så? Det gør der ved at gå den prøvetid, ligesom du går i lære, faktisk, kan man godt kalde det. Og den læretid var udstået, hvor folk synes, at nu er han er cool nok, og han er syr på det hele, han har lært. Det er jo en meget dybere ting, end du bare lige tror, fordi det er jo noget med at gøre, når dem, du går hænger med prospect med i de næste 2 år, det er der også nogle i Sverige, der gør, nogle i Norge, Holland, alle mulige steder i hele verden, der gør. Dem lærer du at kende jo. Ved at man mødes til nogle fester, og så får man det her broderskab. Det er derfor, det bliver så stærkt og stort, det broderskab. Det er jo fordi, at man lærer hinanden at kende sig godt, når man går på prøve sammen. Og når man så bliver medlem, så kan du huske den gang, vi gik på prøve, vi stod bare vagt ned til en eller anden fest og sådan noget. Og så har man de her ting, man husker. Og det er bare vigtigt for mig at sige, at jeg skal ikke glorificere noget miljø. Jeg har bare brugt noget tid i miljøet, men det er bare sådan. Altså, så du skulle ikke gøre noget specielt for klubben? Der er ikke nogen forpligtelser, når du så har fået rygmærket et eller andet, du skal gå ud og gøre? Fordi man har jo tit hørt historier med, at mange af dem, de går så ud og begår, fordi klubben beordrer det, at de så går ud og inden og begår drab, eller begår et andet overfald, fordi nu er der nogen, der har enten fucket med klubben, eller gjort nogle ting, og så er der nogen, der skal gå ud og gøre de ting, for at de kan få en højere status i klubben. Det er lidt det, jeg higer efter. Jamen, det kan du godt hige efter. Der er bare ikke noget at hente, fordi det findes ikke, det du siger der. Det er en illusion. Altså, hvis der kommer en konflikt, eller det har der været mange af. Nu er jeg selv sigtet for at give ordre til 2 drabsforsøg, som jeg bliver frifundet for. Så det findes ikke, det med at give ordre. Det findes simpelthen ikke, fordi så har den der klub været forbudt for 40 år siden. Men hvorfor, så er det organiseret. Hvorfor går folk så ud og begår de drab der? Jamen, det er, hvis der er en konflikt. Hvis der er en konflikt, og der er nogen, der begynder at skyde efter den ene klub og den anden klub, så er der nogen, der også skyder den anden vej. Så vil det altid være. Og hvem det er, hvem det ikke er, det er der ikke nogen, der forordrer sig. Men der er også nogle gange uskyldige mennesker, der bliver dræbt i det her, hvor det ikke kun er andre bandemiljøer, der bliver, eller rockermiljøer, der bliver, hvad skal man sige, målrettet, og de er målskive. Ja. Og så er der nogle gange nogle uskyldige mennesker, der også bliver ramt i det her. Men det er sørgeligt. Hvis det sker, så er det kun tragisk og sørgeligt, fordi at det burde ikke ske. Altså, de konflikter, jeg har været en del af, og jeg har læst om og set til, så der har det som regel været de folk, der går efter hinanden. Der er meget stor ære inden for det miljø, om man kun går efter dem, der er med i miljøet. Ikke?